Hun er så forfængelig, at kun udseende betyder noget for hende. Hun er så forfængelig, at kun udseende betyder noget for hende. Hun er bare en forfængelig, tåbelig kvinde. Hun er bare en forfængelig, tåbelig kvinde. Kan du tale ham fra hans tåbelige planer? Kan du tale ham fra hans tåbelige planer? Hun brugte al sin forførende charme, da hun talte til ham. Hun brugte al sin forførende charme, da hun talte til ham. Det er et forførende tilbud, men jeg tøver stadig. Det er et forførende tilbud, men jeg tøver stadig. Folk bør ikke tøve med at kontakte politiet, hvis de har bemærket nogen, der handler mistænkeligt. Folk bør ikke tøve med at kontakte politiet, hvis de har bemærket nogen, der handler mistænkeligt. Enhver kristen bør lære om Bibelens befalinger. Enhver kristen bør lære om Bibelens befalinger. Den fjerde befaling er meget eksplicit, at 6 dage hver uge er til arbejde og 1 til hvile. Den fjerde befaling er meget eksplicit, at 6 dage hver uge er til arbejde og 1 til hvile. Det er en eksplicit erklæring. Det er en eksplicit erklæring. Kvinden afgav en erklæring til politiet. Kvinden afgav en erklæring til politiet.